Hvad er det, I laver? Der er noget i af den. Der er noget i det den. Er, vi okay. måler lige, hvor meget nitrat er der? Der er i søen. Der er noget i den der. Tak. Er det så ikke den, der skal være deroppe? Ja, det står heller ikke. Nej, nu er jeg forvirret. Den, I har puttet noget i, den skal være hen over den lille skala. Okay, ja. Så gør det. For den har skiftet farve, ikke også? Ja. Hvis der er sådan noget nitrat i vandet. Ja, så hvis der ikke er, så skifter den ikke farve. Så det er fordi, det neutraliserer farven fra nitrat, eller ja. Det der er stofferne. Det gør sig lige. Hvad gør stofferne ved selve vandet? Det fjerner farven fra nitrat, eller hvad? Nej, det binder sig til nitrat og laver en farve. Okay, så den nederste får en anden farve. Ja, den som I har fyldt noget i, den skifter farve, ikke? Nej.